alle bladene flyver rundt alle steder. Det er så flot. Og det er ikke kun det blade. Det er så flot. Ah! Vand! Det er helt vildt. Det stormer helt vildt meget. Så derovre på den der flyver rundt. Wow! Og alle bladene flyver rundt altid. Det er så flot. Flot, ikke? Det var her fra Malus 7 vidunder.